Okay, her kommer det. En gang imellem, så kan jeg godt være lidt fjollet. Og ja, yeah, så en gang imellem, så får jeg bare sådan nogle skøre og pussy indfald til noget, jeg i hvert fald synes er helt vildt sjovt. Så udnytter jeg, at jeg har hjælp omkring mig hele tiden. Siger, Skulle vi ikke lige lave en lille video? Og jeg prøver så at komme med et eller andet. <laughs> og så en dag, da jeg gjort det sammen med min hjælper igennem flere måneder, så synes jeg måske, jeg kunne have sådan en lille smil på hendes læber. Ja, det var lidt sjovt, var det ikke det? Oh, okay, siger så. Det var herre sjovt. Ja, det var herre sjovt, var det ikke det? Og ja, vi var bare at grin, begge to, ud med på køkkengulvet. Og ved du hvad, søde, dejlige hjælper, du skal bare vide, at det værste er helt vildt. P.S. Så det er det også ret praktisk at vide, at det ikke kun er mig, der er lidt små opmærkelig. Mhm. Mm